Yo folkens, Max her, velkommen til endnu en ny Fortnite Battle Royale video. I dag skal emnet være, at vi skal snakke om de nye balloner, som kommer til Fortnite. De har været i news i et par dage, og jeg går ud fra, at de snart kommer. Og jeg har en idé om, at det bliver ligesom jetpack, så tilbage i tiden, jeg tror, dengang jetpack var der, så var det ligesom et våben, man havde i sin item. Så kunne man tage dem frem, og så går ud fra, når man har de her balloner frem, og så klikker på dem, så får man simpelthen gravity, så man kan flyve op. Det er i hvert fald sådan, jeg forestiller mig, at de her balloner kommer til at virke. Jeg kunne ikke se, hvordan de ellers skulle lige virke, men hvis I har nogen, altså er I enige med mig, eller er I uenige med mig, I må meget gerne smide en kommentar, hvad I tror, de her balloner, altså om det bliver noget trap, eller hvordan de her kommer til at fungere, eller om det bliver ligesom riftes rundt omkring, at man ligesom kan tage dem, og så flyver man op. Altså, det kunne være mange muligheder. I hvert fald, så husk, at hvis I gerne vil støtte mig, kan I gå under Item Shop og under Supporter Creator, indtast twitch_max33, tryk accept, og så støtter I simpelthen mig, hver gang I køber V-Box. Det er altså stor pris på. I dag skal I se et high kill game. Jeg kunne faktisk have dræbt 16, men I finder ud af, hvor mange jeg nakker, og det er et rimelig nice game, I skal se. Men I må meget gerne lige smide en kommentar, hvad I tror, de her balloner kommer til at være, og det bliver nice. Jeg ser frem til dem. I hvert fald så må I nyde den her video. Altså, min drøm har altid været at kunne rejse jorden rundt og sådan. Jeg vil gerne opleve noget. Det er mega fedt. Jeg synes, det er så fedt at kan opleve noget. Du ved, rejse jorden rundt vil være en oplevelse. Det kan jeg godt lide. Sådan, se nogle nye ting og sådan, ja. Udforske jorden. Det vil være sindssygt. Det vil jeg gerne. Bang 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 bang. Lad os bare tage et eller andet her. Ja, så of course. Der er altid en chest her. Det er gaver. Okay, så giver mig lige sådan en der. Ja ja. Nå. Hold on. Og der er klassefest i morgen. Nice. Nice. Det går pisse godt, Jonas. Men hvad går du ud på? Hvad mener du, Jonas? What do you mean, man? Hvad er det pinligste er så? Hvad er det pinligste? Det ved jeg sgu ikke, man. Hvis jeg kunne komme i tanke om noget, så ville jeg også lige nævne det, men jeg kan sgu ikke lige. Jeg har oplevet mange pinlige ting, men jeg ved ikke lige, hvad det pinligste er. Nå, den der tønde, men jeg tror bare, det er øvelse, du ved. Det går bare ud på at spille det, du ved. Folk, de prøver virkelig på at vinde. Jeg tror bare, det er, ja, det er bare øvelse til at blive bedre, og så videre. Grineren nok, Kalle. Det er sgu da grineren. Det er fedt at høre. Fedt at høre, mand. Ærlig mening om Fortnite med os. I starten var jeg sådan, fuck det nederen med det her. Jeg er faktisk godt nok. Jeg synes sgu, det er grineren nok, at der er zombier. Men de bliver ikke ved med at være der. Jeg synes sgu, det er grineren nok. Jeg synes sgu, det er grineren nok, der er der. Be honest. I starten var jeg sådan, fuck, det er dumt det her. Min yndlingsstreamer, jeg har ikke decideret en yndlingsstreamer. Det pineste er, da du kaldte Mixi 33 for brug for mobile. XD Fransen. Det var fandme dumt, det var. Det var fandme dumt. Men vi lavede mig og Michelle, vi har bare lavet det til en joke. Det var seriøst dumt, det var. Men sådan er det. Sådan er det, Fransen. Men det var sjovt. Folk fik et godt grin og sådan noget. Jo, Laust, velkommen til, man. Ja, Chuck! Har du prøvet at blive mobbet, eller? Jeg har aldrig prøvet at blive jeg har aldrig oplevet mobning, nej. Ikke på mig selv i hvert fald. Og jeg er heller aldrig selv mobbet. Jeg har aldrig, ja, du ved. Jeg var faktisk den klasse, eller den årgang, jeg gik på i folkeskolen, var faktisk rigtig
Ja, jeg føler sådan, folk de fungerede godt, og der var ikke folk, der blev holdt udenfor. Så. Jeg føler, det var en god overgang de 10 år, jeg gik i folkeskole. Det var det sgu. Det var sgu fedt. Jeg synes sgu, ud af alt det, jeg er gået af folkeskole 10. klasse og i Viborg i skole i Viborg på medieskole, og så gået i folkeskole og så gymnasie her på HF for det, så føler jeg 100% at 100% at folkeskolen har været de bedste år af min skoleliv. 100%. Jeg ved ikke, hvad folk sådan... Nu ved jeg ikke, om alle er gået på gymnasie, men... Jeg ved ikke, hvor mange går i folkeskole lige nu. Og føler, at der er nogen i forgang, der bliver mobbet. Jo, hvad så King Tobias, what up, man? Du nakker lige mine venner over rip. Hvad så, René har lige købt 2 t-shirts. Jo, Yorberry, tak for det, mand. Det sætter jeg sgu pris på. Har du været på efterskole? Nej, jeg gik på 10. klasse, men jeg er ikke gået... Jeg ville super gerne have gået efterskole. Jeg fortryder også lidt, at jeg ikke gik på efterskole, men sådan er det. Jeg har gået i årskole, og så er jeg gået på Vesthimmerlands Gymnasie, som jeg sluttede her i sommer, så blev student, så... Ja. Jo, jeg hører nogen hernede. Jeg ved ikke... Okay, det... Vi har en anden, der hunter en. Ham jeg skød efter. Bye bye. Ej, okay. Det der, det var altså sygt. Det var legit sygt, det der. Var det ikke det? Klip det, mand. Det kan vi lægge. Det var et nice snipe-skud, det der. Var det ikke det? Klip det lige. Klip det lige. Niklas, what up, man? Det var rimelig sygt. Var det ikke det? Det var da rimelig stabilt, vil jeg sige. Det var rimelig stabilt, det. Har fået nogle wins i dag. Jeg har fået 1 win i dag, tror jeg det er. Eller så er det 2, og jeg har faktisk ikke lige styr på det. Jo, er der ikke en kiste der? Jeg skal på efterskole til Hellebjerg. Fedt, fedt. Er det her næste år, eller hvad? Lad os tage Big Shield på i stedet for. Hvorfor hedder du Liga Max 3? Jeg hedder sgu da Twitch underscore Max 3 3. Oh. Jo, tak for det. Men nej, nice, Søren. Okay, det er om nogle år, kan man sige, Søren. Men det skal... Nice, Kalle. Nice, nice. Jo, by the way, boys, hvis I ikke allerede har brugt Support og Creator, så skriv udråbstegn støt, så kan I støtte. Oh, vi har en her. Please, stå nu stille. Sådan der. Tak. Brunbo, jeg har fået en. Det, jeg ved faktisk ikke, det er en, der har sat det op for mig. Det er en, der har sat det op for mig, så. Det, jeg ved faktisk ikke, hvordan man får sat det op med MobilePay. Okay. Lad os lige se, hvad der er. Og lad os bare tage den der. Så lad os bare... han flyver der. Ej, det er fuld tis. Det var seriøst fuld tis, det der. Fuld tis. Jo, der er nogen, der fighter hernede også. Hvad er det?
Har du andre blevet oplevet nogen andre blevet mobbet? Heldigvis ikke i min skole, når det var. Hvorfor det alle, de prøver at komme væk fra mig? Det mener jeg. Det er sgu den anden, der prøver at komme væk fra mig. Jeg laver ikke challenge i dag, Kalle. Hvad mener du 100% super? Altså at være et kæreste med en, der ryger, eller kender nogen, der ryger? Altså, jeg har mange venner, der også ryger, men også festryger og sådan noget. Er det sådan? Jo, hvad så, romkuglen dropper lige? My freaking man. Jo, romkuglen, tusind tak, man. Det sætter jeg sgu pris på. Jo, romkuglen, tusind tak, man. Jo, romkuglen, tusind tak for din prime sub. Welcome to the biceps army. Appreciate it, man. Det går pisse godt, Slash. Kan vi lige få noget hype i chatten for romkuglen? Welcome to the biceps army. Skal snart til karate? Ja, okay, fedt. Hvad så, Luan? What up, man? Hvad så, Trakong? How you doing, buddy? How you doing, big boy? How you doing, big boy? Men nej, nice, Super. Hvad farve bælte har du, man? Det er sgu i orden, Silas. Jeg har det pissegodt, romkuglen. Hvad med dig, min ven? How you doing, man? Hvad med dig, romkuglen? How you doing, man? Jo, have fedelsen dropper lige 8 måneder og sådan noget. Ja, tjok. Bar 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 bar. Win eller jeg tæsker mig selv, kappa kappa, mindre end 3. Kappa kappa, yo. My man. My freaking man. Ja, Chuck. Ja, Chuck. Jo, her fedesten, tusind tak for de 8 måneder. Win eller jeg tænker mig... Eller jeg tæsker mig selv, kappa. Lol. Yo, man. Tusind tak for det, bro. Thank you, man. Hold da kæft, man.
Der er sgu da streamer loot, som der vil noget, mand. Er vi enige? Jo. Var der ikke en her omkring? Jo, jeg tror, det er herovre. Jeg har det blå bælte. Fedt at høre, mand. Luren, det går pissegodt, mand. Altså, jeg hørte en her omkring. Twitch skrabbere. Jeg kunne godt forestille mig, at Gold Trooper kom også. Nu når alle de andre er kommet. Jo, hvad så Yankee boy? How you doing, big boy? How you doing? Jo, Yankee. Jo, Yankee. How you doing, brother? Åh, nederen Yankee. Jeg har det sgu pisse godt, Yankee. I'm doing pretty good, Yankee. Jeg har det sgu rigtig godt, Yankee. Det har jeg. Men fedt at høre, buddy. Går du på gymnasiet lige nu, eller hvad, Yankee? Hvad så, CSI on fire? Stille og roligt, du ved. Hvor mange kills har du? Oh, 14. Nice. Stille og roligt. Det er sgu stille og rolig. Jo, lad os lige få det bål med. Vi kan lige så godt lige tage ting med. Ja, tjak. Hey Justin, what up, man? Spiller du custom? Jeg spiller skirmish lige nu, Kappa. Ej, jeg spiller normal solo lige nu, mate. Åh! Solid gold, er vi egentlig solid gold igen, mand? Vi havde sgu også sidste game, der havde vi også solid gold, mand. Sådan der. Are you kidding me? En stor pleb, man. Ja, tak. Jeg kunne have haft et ekstra kill der. Are you kidding me? Mm.
Yo, young tryharder. Ej, oh my god, jeg mister 2 kills. Jeg kunne have haft 16 kills. Woo, let's freaking go, man. Ej, det er dumt, man.